Niels, vi har kigget tilbage på et travlt efterår. Lad os kigge lidt frem på et spændende forår, der venter. Spillerne er ikke gået på ferie endnu. Det var ikke så længe, inden de har lidt fri i december. Hvad vil du sige til dem, inden de forlader tieren her? Jamen det er jo, at de skal komme tilbage med det mindset om, eller de skal gå på ferie med det mindset om, at der er vi 8 point efter. Og det er vi, fordi at vi startede svagt. Men jeg synes også, det er vigtigt, at de husker på, at vi... Og som de også har sagt til mig, og som jeg har sagt til dem, den her vinterpause, den kommer på et forfærdeligt tidspunkt for os, for vi føler virkelig, at vi er et sted lige nu, hvor vi som hold kunne spille og spille og spille og spille. Vi har momentum, så for os så handler det jo om, at spillerne kommer tilbage. Den først og fremmest fysiske forfatning, som de skal, og således, at vi har et højt udgangspunkt for at træne med høj intensitet og stor kvalitet. Og så skal spillerne komme tilbage med det mindset om, at vi er 8 point efter, men vi har et dansk mesterskab, som vi har, som more or less ligger i vores egne hænder, fordi hvis vi spiller op til det niveau, som vi har, og spiller til kanten og til grænsen af det potentiale, som der er i den her truppen, så har vi rigtig, rigtig gode muligheder. På trods af, at vi er bagud med 8 point for at vinde dansk mesterskab, og det er den tro og det mindset, som spillerne skal komme tilbage med. Der er længe til den 19. februar, hvor det går løs igen i Silkeborg. Hvad skal tiden indtil da bruges på? Jamen, hvad skal tiden bruges på? Jeg tror, det er vigtigt at sige, at interviewet nu her, det er taget 3 dage efter AGF-kampen, så... Om et par uger, så går vi på ferie alle sammen, men indtil da, jeg kan sige, Stefan Madsen og Hjalte Nørgaard, de sidder derinde med computeren nu og kigger nogle kampe igennem. Vi bruger vores tid lige nu på at kigge tilbage på de seneste 13 kampe, der er blevet spillet hen over de sidste 7-8 uger. Og prøver ligesom at få et overblik over, hvad er det for nogle ting i spillet, som vi har gjort rigtig, rigtig godt, og som vi skal fortsætte med at tage udgangspunkt i, og hvad er det for nogle ting i spillet, hvor der ligger et stort udviklingspotentiale, således at, som jeg sagde før, at vi for eksempel kan opretholde det samme, eller have tættere niveau mellem det at spille på hjemmebane og udebane, for det vil vi rigtig gerne. Et eksempel på noget, som vi kommer til at have et stort fokus på, og har haft et stort fokus på, det er, at vi har været tilfredse med vores defensive organisation, uanset om vi har forsvaret lavt, og uanset om vi har presset højt. Og så er der sikkert mange, der vil sige, jamen, er det fordi I har et defensivt fokus? Nej, det er det ikke. Men det, der har været vigtigt for os, det er at ligesom, hvad kan man sige, have et fundament at arbejde ud fra, ikke bare i forhold til at skulle forsvare noget, men det, der har været vigtigt for os, det har været, at vi har været rigtig, rigtig effektive uden bold i forhold til at erobre bolden nogle rigtig gunstige positioner. Og et af de steder, hvor jeg synes, vi har lagt rigtig, rigtig meget på, det er på vores offensive omstillingsspil. At vi simpelthen kommer hurtigere fra A til B, at vi bliver farligere, at vi skaber flere og store målchancer, når vi erobrer bolden, uanset om det er langt væk fra modstanders mål eller tæt på modstanders mål. Det betyder ikke, at vi skal være et omstillingshold, slet ikke, men det betyder, at formålet med det, vi laver uden bold, ikke bare skal være at forsvare, men skal have et lidt større fokus på, hvordan er det, vi kan fange modstanderne i ubalance, således at vi kan få nogle lidt nemmere mål, end vi måske har fået tidligere. Har du selvfølgelig været inde på det, også konkret, men sådan overordnet set, hvad er det så for et FCK-hold, folk og fansene i parken kan forvente at se komme ud i til foråret? Jamen, det skulle gerne være et FC København-hold, som uanset om man har en dårlig dag eller en god dag, har et ensartet udtryk, at der er en stor genkendelighed i det i det udtryk, som spillerne bringer på banen, et hold der er kollektiv i deres tilgang, både og som er sammenhængende, uanset om det er os, der er på bolden eller modstanderne der har den, et hold der forsøger efter bedste evne i de største dele af kampen. Det er ikke noget, man kan gøre i en hel kamp, men i de største dele
af kampene og tage initiativet, enten ved at presse tidligt på modstanderen, eller ved at tage hånd om bolden. Og det synes jeg, vi er forpligtet til, når vi som udgangspunkt har de bedste fodboldspillere herhjemme og det største potentiale, fordi det vil vi som oftest have. Så det ligger os dybt på sinde at blive bedre til det. Victor Claessons syvende scoring. Der er også et transfervindue, der venter i januar. Mm. Hvad har cheftræneren af forventninger til det? Jamen, cheftræneren har ikke nogen forventning alene. Cheftræneren har en forventning sammen med sportschefen, fordi det her det er et samarbejde. Og jeg er meget tilfreds med den trup, der er. Og jeg synes, den har vist de sidste to måneder, at den er yderst kompetitiv i forhold til det at skulle ligge eller spille mere om førstepladsen i Superligaen. Så for mig som træner, så har jeg selvfølgelig en dialog med PC om, hvor er det, vi kan toppe holdet og gøre konkurrencen endnu stærkere endnu mere dynamisk i omklædningsrummet. Hvor er det, at vi måske er for mange? Det er selvfølgelig en vigtig samtale at have, men det er også en rigtig, rigtig vigtig samtale at have, at det hold, der er nu, der er så meget potentiale, at det er for mig egentlig der, hvor den vigtigste nøgle ligger i transfervinduet. Der er ikke hverken internt eller andre medier, der får mig til at sidde og råbe op om, at vi har brug for x antal nye spillere, for det synes jeg oprigtigt ikke, vi har. Og jeg er træner, og jeg er ansat til, at det materiale, der er at arbejde med, at få udviklet på det. Og heldigvis, så synes jeg, at der er rigtig, rigtig mange dygtige spillere. Jeg synes, vi er et godt sted som hold, og det er det, vi tager udgangspunkt i, når vi møder ind igen i januar. Og det er uagtet, at der også er kommet to alvorlige knæskader til Seca og Bøjle her på det seneste. Har det nogen betydning? Det, både ja og nej. Altså, det er jo klart, det er jo vigtige spillere at undvære, men så er der andre, der byder sig til. Og før Seca blev skadet, der var der ikke mange, der vidste, hvem William Klem var, men det ved vi alle sammen nu. Og på samme måde med Valdemar Lund, som også er gået ind og har leveret med høj kvalitet. Så selvfølgelig fylder det noget, at vi har nogle længerevarende skader. Men igen, så synes jeg bare, det er vigtigt for mig også at slå fast, at det hold, der er nu, det er et spændende FC København-hold, som burde have gode muligheder for at lægge yderligere på hen over de næste 8 uger. Og som du siger, I er stadig i gang med at evaluere, se kampene igennem. Men altså, hvad er det for et arbejde, der venter dig og jer i staben inden 1. februar, hvor transfervinduet lukker? Jamen, det handler om at tage udgangspunkt i de spillere, der er, og få bygget endnu mere på det stærke kollektiv, som vi har sendt på banen i de seneste 13 kampe. Det handler om at få arbejdet, gå endnu mere dybden, endnu mere detaljeret, for det har vi ikke haft mulighed for nu, hvor det har været meget sådan, generelt i forhold til presmønstre og spilmønstre. Men at få arbejdet endnu mere detaljeret med overgangene i de forskellige faser af spillet. Hvordan er det, vores offensive struktur skal se ud, når vi afslutter vores angreb? Hvordan er det, vores offensive struktur skal se ud, når vi potentielt kan tabe bolden? Hvordan er det, vores offensive struktur skal se ud i overgangene mellem det, vi kalder tidlig og sen opbygning, alt afhængig af, hvor vi er på banen? Altså, det er alle de ting nu, som vi skal blive, jeg vil ikke sige mere afklaret i, for vi er afklaret i, hvad vi vil, men vi har mulighed for at bruge den afklaring til at gå ud på banen og træne det mere detaljeret, end vi har haft mulighed for i de sidste 2 måneder, hvor det har været forberedelse til kamp, evaluering, restitution osv. Så lave de tilvalg og lave de fravalg, der skal tages, og så få trænet effektivt hen mod det mål, som vi har. Spillerne har lidt tid til at få lidt juleand og måske en enkelt skål risalamande og helst ikke for mange pebernødder. Hvor travlt det regner du med, at du får, selvom spillerne har ferie? Jamen, jeg har travlt de næste 3 uger, men så siger det også sig selv, at selvom man er cheftræner i FC København, så skal jeg også holde noget ferie med,
med min kære lille familie og mine venner, hvis jeg skal være den bedste udgave af mig selv. Så om nogle uger, så trækker jeg også stikket og går på en velfortjent ferie og lægger telefonen lidt til side. Og så, hvis det er PC, der ringer, så kommer jeg også til at tage den der. Så jeg går på ferie, men det er klart, det er jo et 24-7 job, og også når man sidder i sommerhuset med familien. God ferie, når du når så langt. Tak skal I have.